Har I egentlig lagt mærke til, at vi snart nærmer os Halloween? Nej, det tænkte jeg sgu nok. Men nu får du en lille reminder. Legoland har inviteret mig med til Legoland. Hvor ellers? For at teste, om jeg er i Halloween-stemning. Fordi Legoland er nemlig kommet i Halloween-stemning. De har nemlig tænkt sig at forandre sig lidt. Legoland, som er så hyggelig og dejlig, bliver lavet om til noget totalt uhyggeligt. Fra den 8. oktober til den 30. oktober. Og jeg skal lige huske at sige, at den her video, den er sponsoreret og betalt af Legoland. Jeg synes selv, at jeg er en person, der har meget svært ved at få nøjeren på. Men det kan jo være, at Legoland beviser det modsatte, nu når jeg skal ind og opleve Legoland på en uhyggelig måde. Der kommer alt muligt nyt i Legoland, alle mulige Halloween-ting. Der kommer sådan en labyrint, der er sådan vildt scary. Man kan møde en masse sådan skræmmende væsener, der bare sådan går rundt. Og så har de lavet noget, der hedder Prick og Tweet Nights. Og det er fra den 15. til den 22. oktober og den 29. oktober. Og her der har Legoland altså både åbent om dagen og om aftenen. Det er jo ligesom Halloween, ikke? Så det skal være lidt uhyggeligt, og lidt mere uhyggeligt om aftenen. Og så har de lavet noget, der hedder Heksens Hule. Der er nogle byggekonkurrencer, hvor man kan vinde præmier. Man kan skære græskar. Så er der sådan en Halloween-mysterium alle Halloween-dage, hvor man også kan vinde præmier. Der er en masse shows og underholdning. Og så er der selvfølgelig Halloween-forlystelser. Jeg glæder mig virkelig til at se Legoland på sådan en uhyggelig måde. Jeg tror nu også stadigvæk, at det bliver lidt hyggeligt. Så i dag, der tænkte jeg, at jeg vil teste, om der er andre end Legoland, der er kommet i Halloween-stemning. Det er jo snart Halloween, ikke? Ja. Har ikke en mega syg gyser-historie? Sådan noget, man bare... Har ikke? Nej, det er desværre. Nej. Ah! Nej, nej. Nej, jeg håber lige, at du blev bange der. Fair nok, så. Er du mormonster? Ja, det er jeg. Må jeg lige spørge dig om noget? Mm. Ah! Ej, undskyld. Ej, vil du have et billede, eller hvad? Ja. Okay. Ah! Nu når vi er i gang i gang, har du så en mega syg gyserhistorie. Det er fordi, at vi prøver at gøre folk mega skræmte. Ikke rigtigt. Jeg skal faktisk til at gå nu. Okay. Nå. Vi ses. Okay. Hej. Hello darkness, my old friend. Bøh. Har I ikke oplevet et eller andet, hvor man bare sådan virkelig lige ved at skide i bukserne? Det er fordi, at der kommer snart Halloween i Legoland, så er det sådan, hvis det ikke er Halloween-stemning, så kan I komme derhen, så kommer I Halloween-stemning. Så tag derhen, fordi at du tydeligvis ikke er Halloween-stemning, så gå derhen. Må vi tage et billede? Ja, okay, så nu ved jeg ikke, at jeg lige sagde hej, så... Du er der. Ej, undskyld. Hej. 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 Jo. Hvis I nu så en eller anden mega nøjeren mand sådan i skoven, ikke? Hvordan vil I reagere? Jeg vil falde om. Vil du bare falde om? Ja, det er mit selvforsvar. Yeah. No. Tak. Selv tak. I må have det mega fedt, mand. Hej. Ah! Hej. Okay. Hvis du lige pludselig står uden skov, ikke? Og du bare ser en mega nøjeren mand med sådan en læ. Ja. Han kommer bare imod dig. Hvordan vil du så reagere? Jeg viste det. Ja. Kan jeg sgu da ikke. Sådan en mega nøjeren læmand. Vil du, hvorfor besvimer alle? Fordi det er nemt. Hey, må jeg lige spørge om noget? Ja. Ej, undskyld. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Mange tak. Selv tak. Skal du også have det, eller hvad? Nej, det er lige meget. Nå, okay. Har du nogensinde oplevet en Lego-vampyr? Sådan en mega nøjeren Lego-vampyr? Nej. Jo, hey. Hej. Bøh. Hvis du så sådan mega nøjeren Lego-figur, ikke? Det er midt om natten. Hvordan vil du reagere? Se, det vil hjælpe. Alle de andre, de vil bare besvime. Skide godt. Det er fandme sygt. Ha' en god dag. Lige over. Hvilken vej skal du? Okay. Yes. Du bliver overhovedet ikke bange, gjorde du? Nej. Nå. Hej. Ja da. Bæh! Ha' det godt. Bæh! Undskyld. Vil I have et billede eller noget? Ja! Yeah, billede! Yeah.
Nej, okay. Ej, der er ingen, der får et chok. Jeg ved ikke, om det bliver et godt billede, det der. Måske skal det tages om. Jeg var lidt grim, tror jeg. Har I nogensinde været i Legoland før? Ja. Og I har ikke været i Legoland, hvor det sådan har været uhyggeligt at være i Legoland? Jo. Har I det? Hvad synes du om det? Det er uhyggeligt. Og især når man prøver at spøge sig selv. Halloween! Halloween! Ja, vi skal lige noget tilbage. Det ser ud til, at folk ikke rigtig er kommet i Halloween-stemning endnu. Så er det godt, der findes noget som Legoland, der helt sikkert vil hjælpe på det. Og du har muligheden for at komme ind og opleve det uhyggelige Legoland. Skriv, hvilken af disse Legoland Halloween-væsener du gerne vil være og synes er mest skræmmende i kommentarfeltet. Og så har du muligheden for at vinde en tur med familien til Legoland. Og så kan det også godt være, at du måske lige kan komme med i min video, som jeg filmer derinde. Men tusind tak, fordi I gad at se den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Smid gerne et like. Husk at subscribe. Vi ses i min næste video. Eller i Legoland. Ha' det godt. Hej. Hej.